Ja. Cykel og Ali og Mustafa, de leger altid med cykel. Mira, mamma siger, at du skal nå. Hvad siger hun? Din tur. Okay. Hvis du gør det her, ikke også? Ej, mener du det? Jeg går ikke af. Men det er sødt, hvis du gør det. Jeg kunne ikke, om du gør det. Næste gang så prøver jeg at være med, du må prøve og ikke for hårdt. Jeg prøver ikke for hårdt, så er det så. Jeg er god på så. Men det er ikke så. Og så er det bare, jeg går til dig med så. Hvad? Jeg går til dig med så. Ja. Se, jeg går. Her. Jeg skal med tog. Jeg prøver også med tog. Er du klar til at ramme? Ja. Nej! Nu tyrer han bare lidt. Er du klar? Hey. Hvorfor hopper han? Se, det rammer. Det gør sådan der. Og så rammer han lige her. Han er altså. Det går meget svært. Hvor skal vi skyde? Nej, Hvor skal vi skyde fra? Nej, jeg vil ikke skyde herfra. Eller? Skal vi skyde helt derfra? herfra. Men den her skal lige væk. Ja, virkelig det. Nej, ikke derovre. Det smelter bare ned under. Vi bare har lavet den, så den smelter den. For hvis man tager heroppe, ikke?